Hej, det er Victor her og Bertil. Vi vil lave et forsøg i dag, hvor at vi tager en Mentos-pakke her. Og så tager vi kun fem af dem. Vi vil gerne nyde resten af dem, ikke? Men vi skal se, hvor mange jeg kan gøre. Men jeg tager 5 Mentos, eller en efter en, og så kaster jeg den op i luften, og så griber den med min mund. Og det skal vi se, om hvor mange jeg får i på 5. Så lige der. Okay, Men det skal vi så se nu, om Victor han kan klare det, ikke? og jeg starter. 1, Højere op. god, 2, 3, 4. Ej, den fik han ikke. 4. og videre med. Han fik 4 ud af 5, det vil sige, det er meget godt klaret. Det er en ny rekord her på forsøgsdrengene. Og altså, der kommer nok flere videoer ud med, hvis der er nogen, der klarer rekorden. Men det var det fra forsøgsdrengene lige her i den her video. Vi ses.